når det ikke lykkes, som vi gerne vil have det, så er det jo ligesom at komme forkert i tøj eller i for lidt bukser. Man bliver faktisk nogle gange sur og meget, meget frustreret. Jeg synes, det må simpelthen ikke lyde som om, at vi bløder det op. Jeg tror Beethoven, han vil have, at man skulle blive totalt chokeret. Det er måske også fysisk virkelig den der fornemmelse af, at helt takt virkelig, vi bruger meget mere på, ja, det gør, det gør, det gør. Og så, altså sådan, vi virkelig mærker det i vores muskler. Når det lykkes for os med det, vi gerne vil, så er det som om, at vi faktisk ikke er tre personer, men som om vi er sådan lidt smeltet sammen til én organisme, og så er der et centrum inde i midten, som al sådan energi er i. Det er faktisk altså et eller andet sted, jeg tror, det er det, vi alle sammen stræber efter. De der momenter. Og det så mest mærkelige er jo faktisk nogle gange, at det kan godt være, at det så har været et fantastisk moment for os, men for andre har det måske bare været en koncert, der var lige så god som de andre.